præsenteret af Bacti, Himmerland Golf og Country Club, Eko samt turens hovedsponsorer. Ekoturen er tilbage, og der er vi på Kokkedal Golfklub til Willis Masters. Vejrforholdene var ikke de bedste, danske medier og golf. Men lad os lige få en opdatering her inden finalerunden på Willis Masters. Jo, men det bliver helt sikkert spændende. Jeg har ikke været foran i sådan en stor turnering før. Så i morges, da jeg så spiste morgenmad, var jeg lidt nervøs, vil jeg sige. Men det hjælper på det. Altså, jeg har det faktisk helt fint nu. I går, der virkede du som du var helt rolig og havde godt styr på det efter turneringen, eller efter anden runde, undskyld. Det virker som, du har god selvtillid. Jamen, helt sikkert. Jeg har snakket meget med min mental coach her på det seneste, og jeg bare skal blive min egen slag og så videre hele dagen, og ikke tænke på, hvad de andre gør. Så det har bare tænkt mig at fortsætte med det. Det har jeg gjort de sidste dage, og det virker meget godt. Så bare ud og give den gas i dag. En anden dansker, der også skulle ud og give den gas i dag, det var Morten Ørum Madsen, der var med i førerbolden sammen med Niklas Nørgaard Møller og så også svenske Per Barth. Men det blev hurtigt et parløb mellem de to danskere, og det skal vi se mere til slut i udsendelsen. Nu skal vi nemlig ind forbi vores fridrop-studie og høre lidt om golf. Og mere dejligt, hvis der kunne være mere plads til golfen i de danske medier. Øverst på leaderboardet, der var der plads til 2 spillere. Per Barth fra Sverige, og så altså den danske amatør Niklas Nørgaard Møller. Et enkelt slag efter fulgte Morten Ørum Madsen, den nye professionelle. Der er jo til forskel for Niklas Nørgaard Møller rent faktisk godt kan tage imod præmiepengene. Og må ikke også, at han gerne vil have sin første sejr her på Ekoturen. Gælder i hvert fald om for Morten Ørum at få lagt lidt pres på den bare 19-årige Niklas. Prøver at teste hans nerver lidt. Første gang han overhovedet spiller med i en Ekotur-turnering. Og så på sin egen hjemmebane, og så altså, hvor han ligger i spidsen. Og faktisk alene i spidsen på det her tidspunkt. Per Barth faldt hurtigt tilbage i feltet. Og i stedet for, så blev det lidt et parløb mellem Morten Ørum Madsen her, og så Niklas Nørgaard Møller. Helt frem til 14. hul lavede de faktisk samme score på hver eneste hul. 3 under par. Men det gør altså, at Niklas han var et enkelt slag foran hele vejen. Stillingen altså status quo mellem de to her. Efter de første 9 huller af finalerunden. Så skal vi til en af de lokale håb i Jesper Lærkedal. Han havde måske ikke helt den turnering, han havde håbet på. Jeg er sikker på, at han gerne ville bytte plads med Niklas op i toppen af feltet, men stadigvæk ganske udmærket af Jesper Lærkedal, som vi lige har haft en tur inden forbi Players Lounge. Så lad os lige høre fra Lærkedal. Det bedste bane, jeg har spillet, det er Carnoustie i Skotland. Min favoritkøl, det må være min potter. Min livret, det er pizza. Mit idol, det er Luke Donald. Mit bedste gadget, det må være min bærbare computer. Bedste golfoplevelse, det var, da jeg vandt DM i 2008. Min bedste runde, det er 64 minus 8. En runde i 64 blev det ikke til for Jesper Lærkedal, men en 67'er uden en eneste bogey på kortet og rykker op på 5. pladsen. Jesper Lærkedal her på hans egen hjemmebane i Willis Masters. Frederik Christensen havde en rigtig god runde også, spiller sig her med en birdie op bare et enkelt slag efter de 2 førende danskere. Mens Mathias Eliasson misser for par her, også på 17. hul. Korte par 3 hul, lidt op ad bakke, stadigvæk rigeligt udfordrende. For vi at se her, Morten Ørum Madsen lavede en birdie på 15. hul, og deler altså føringen på det her tidspunkt.
Og det er selvfølgelig med Niklas Nørgaard Møller. Den eneste bogey, han har lavet, det var på første runde om torsdagen. Siden da bogeyfri og imponerende frit spil fra Niklas Nørgaard Møller, der også havde store forventninger til sig selv. Han sagde, at han var godt spillende og forventede egentlig at gå 3 runder i 69. Læs ud med en 67'er, fulgt op med en 69'er og en 3 under her. Og altså på vej mod endnu en 69'er. Ikke det bedste chip for Morten Ørum, og måske en åbning her for Niklas. Det må altså være en speciel fornemmelse. Læser til daglig på Handelsskolen, 19 år, og så går her på sin egen hjemmebane med masser af publikummer, som man kan se i baggrunden. Og så her kom et slag i front inden sidste hul. Morten Ørum kan bare smile af den der hulkant på 90 grader. Og så har han komfortabelt et slags forspring. Amatøren, inden de skal op her på det nye 18. Bare sådan, at Kokkedal Golfklub gennemgik en forbedring for et par år siden. Og det er blandt også en ny green her på 18. Der ligger lidt tættere op på slottet i baggrunden. Så lige Frederik Christensen gør sig færdig. 10 under par for ham. Samme score altså som Morten Ørum Madsen, der virkelig er under pres, men også skal lægge pres på Niklas sidste hul. Bliver lige op på det midterste plateau på greenen, men den kan han altså godt forvente, at han skal have i. Niklas Nørgaard Møller har spillet meget stabilt. Uden de store nerver. Den er der også lige på binden her på 18-hullet. Kan formentlig nøjes med at topot der for at vinde i den første Eco-Tour-turnering, han overhovedet spiller med i. Niklas Nørgaard Møller. Og det var især takket være potteren der. Og i det hele taget hans korte spil havde 23 pots på torsdagens runde. Og ja, som man sagde, efter den runde, at han var ind og i stort set fra alle steder. Bare han var inden for de her 90 meter. Det er altså en meget god kvalitet at have som golfspiller. Og her kommer han lidt tættere på sejren. Morten Ørum fik ikke lagt pres på med sit pot. Og så har han den der for at vinde Willis Masters. Morten Ørum Madsen for at dele andenpladsen. Ja, det er til gengæld super pots af danskeren. Deler andenpladsen med svenske Frederik Christensen. Og så Niklas Nørgaard Møller for sejren. Og hvor er det iskoldt. Rigtig flot af den 19-årige amatør. Og vi skal da lige høre fra vinderen af Willis Masters, en rigtig glad Niklas Nørgaard Møller. Kæft, hvor er jeg glad. Min største sejr nogensinde. Definitivt den største. Og jeg spiller bare stabilt hele vejen igennem. Laver ikke en bogey igen i dag. Så jeg er bare helt vildt stolt og glad. Vi laver faktisk det samme på 16 af hullerne. Så det er totalt til et match hele vejen igennem. Jeg er et slag foran det meste af vejen nogensinde her på de 3 sidste. Og så altså det er bare mit kort spil igen. Jeg kommer ind og i nogle rigtig gode steder fra spejlæg og det hele. Så det er der, den vinder. Hvad kan du bruge sejren her til? 1000 point til ranglisten. Jeg kan ikke få de der 55.000 desværre. Så en førsteplads på Thailands rangliste. Og så lidt ekstra ære heroppe i klubben? Ja, præcis. Det er det fedeste ved det hele. Må ikke også han gerne ville have fingrene i præmiechecken, men i hvert fald vinder af hans første Eco-Tour-turnering nogensinde. Frederik Christensen, som deler med 70, 67, 69, minus 10. Morten Ørum Madsen, del andenplads. Der er jo lidt flere penge til den, så ikke? I må selv... Og I har jo lidt mere, så der er cirka 40.000 til jer hver, så kan I glæde jer over det trods alt, når I ikke kunne slå amatøren.
med 67, 69, 69, minus 11. Vinder af Willys Masters 2011. Niklas Nørgaard Møller. En imponerende præstation af Niklas. Og det får han altså et par ekosko ud af. Især en stor tak til min familie, mine venner og kæreste svigerfamilie, fordi de går med derude og støtter op. Og især tak til alt publikum, som fulgte os derude og supportede. Og så tillykke med pengene. Og så skal han selvfølgelig en tur i vandet. Niklas Nørgaard Møller, vinder af Willys Masters. Og næste gang vi er tilbage med billeder fra ekoturen, så er det Mørk Masters, der bliver spillet i Norge. Og ellers så er det bare at nyde spillet derude på de danske baner og på gensyn. Ekoturen og Bacti Race to Himmerland bliver præsenteret af Bacti, Himmerland Golf